Hej, jeg hedder Christina. Som led i min fagprøve giver jeg ekstra gode priser på maling, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Mød mig i butikken nu på torsdag, fredag og lørdag, hvor du kan se tidens farver og få vejledningen til at komme i gang med dit malerprojekt. Vi ses i XL Byg Kjellerup, Vinkelvej 1.